ind i fremtiden. Lige nu tid til et lille indslag, som vi har valgt at kalde. Vi kigger dybt i flasken, og derfor prøver vi på at spå ind i fremtiden, og i øjeblikket så videodokumenterer vi det. Så vi er sikre på, at der er ikke noget aftalt spil her. Det er sådan resultatet det bliver. Okay. Og måden det kommer til at foregå på, det er, at vi har lavet en tegning her af en cirkel, inddelt i 3. Der er dansk flag, der er et portugisisk flag, og så er der det officielle Euro FIFA logo. Og herover i posen, ja, har jeg selvfølgelig købt en flaske, for at det hele skal gå rigtigt for sig. Portvin, som er jo det eneste gode, der er kommet ud af Portugal nogensinde. Det må man sige. Det ved alle. Og hvis du vil være lykkens skudinde, Kim. Hvad skal jeg? Skal jeg ikke så meget, så jeg vælter? Eller? Konceptet er, tror jeg, at vi gør ligesom... nu håber jeg ikke, den rører på gulvet, flasken her. Nej, det gør jeg heller ikke. At vi spinder flasken, og... Kan den også hive den ned på gulvet, skulle vi ikke gøre det? Det kan vi også godt gøre. Så er vi da sikre på, at flasken ikke går i stykker. Ja, lige præcis. Det vil være synd. Jeg tager flasken her, så kan du lige dreje rundt. Ja. Sådan der. Ja. Og så ligger den der. Og det er ikke noget... Jeg skal bare lige teste. Skal vi, er det en enkelt gang, eller er det bedst ud af 3, eller hvordan gør vi? Er det bare en enkelt gang? Det skal være en enkelt gang. Så er det det, vi gør. Og konceptet er, altså hvis den lander på dansk flag, så er der sejr til Danmark. Madhalsen først, og portugisisk flag, så er der sejr til Portugal. Ja. EU-logo, det går ud fra, det er uafgjort. Det er uafgjort, ja. Jeg vil sige, den kan ikke dreje særlig godt rundt dernede. Jeg ved. Ja, men det kan være, det er lidt bedre på papiret måske. Ja, jeg ved ikke. Der er ikke særligt til det. Men det skulle være officielt, det her. Det er officielt, det her. Lad os se, hvad der kommer til at ske her. Okay. Ja. Kim spinder flasken. Den røg lidt væk fra papiret. Den røg lidt væk fra papiret, men hvis vi... den har en lille fordel til Danmark. Hvis vi tolker den her, nu zoomer jeg lige lidt ind. Ja. Så kan man se, her går stregerne. Flasken peger den vej. Det er Danmark. Det må blive en sejr til Danmark, det der. En lille sejr, kan vi tolke det på den måde? Det vil jeg umiddelbart gå ud fra. Altså, den holder så fra inden for linjerne, ikke? Og så kan den ikke være dømt ude. Nej. Godt. En lille sejr til Danmark. En lille sejr til Danmark, og jeg kan sige, at det er ikke, hvad Danske Spil de siger. Nej. Hos Danske Spil, der er oddsene 4,15 til Danmark og 1,90 til Portugal. Så Danske Spil har altså Portugal som favorit i kampen i aften. Nærmest dobbelt så meget, kan man jo sige. Ja.